Cut! Står der ikke i manus, du er bevidstløs? Nej, det ved jeg ikke. Gør det, Bjørn? Nej. Nej, men der står ikke noget om, at du er helt sort i hovedet. Men der står, at jeg kommer hen til dig og får liv i dig. Så er du vel bevidstløs? Ja. Hvad siger du, Bjørn? Nej, altså... Det er ikke særlig præcist beskrevet, synes jeg ikke. I forhold til de manus, jeg havde dengang med Niels Malmros... Så... Et manus! Du har lavet én film med Niels Malmros. Er det ikke fint nok, at jeg hiver lidt efter vejret og sådan? Det giver jo ikke nogen mening. Jeg kan jo ikke få liv i dig, hvis der allerede er liv i dig. Jeg kan bare være meget lidt i live. Hvis du er meget lidt i live, er du jo stadigvæk i live, så giver det jo ingen mening, at jeg forsøger at få liv i dig. Jeg er da ikke død. Nej, men du er lige kendret med en båd. Kane. Og skyllet land på en strand. Hvis jeg har skyllet land, hvorfor er mit tøj så helt tørt? Du er vel soltørret. Men der er ingen sol. Så er lufttørret. Altså, vi skal bare have lavet den her scene. Du har selv været med til at skrive lortet. Okay, jeg bliver liggende, bevidstløs, og du kommer gående hen. Vi kører. Action! Ja, mund til mund. Ja tak, det ved jeg godt. Er der et problem? Nej, overhovedet ikke. Du, jeg siger, jeg har kendt hinanden i over 10 år, og du kan godt give mig mund til mund. Ja, men altså, det er bare, du ved, ja. Er det fordi, jeg er en mand? Nej. Er det sådan en homofob ting? Nej, det er det ikke. Er det fordi, jeg er sort? Det gør det måske lidt svært at koncentrere sig. Jeg ved ikke, altså... Kan vi ikke... Vi må kunne gøre dig lidt lysere på computeren bagefter, eller et eller andet, altså. Er det ikke racistisk? Det synes du er racistisk. Du skal bare puste luft i mig. Bare ligesom en badebold. Ja, okay. Men du skal også ligge stille imens så. Ja. Så kører vi. Action! Hvornår er det, jeg kommer ind?